Medicinens vej til maven. Når du tager medicinen igennem munden, ryger medicinen gennem spiserøret til mavesækken. Efter et lille stykke tid føres det videre til tyndtarmen og tyktarmen. I mavesækken og tyndtarmen går pillerne i opløsning, og det frigivende lægestof ryger igennem mavesækkens og tyndtarmens slimhinde. Optagelse af medicin i blodet. I mavesækken og tarmene bliver lægemiddelstoffet absorberet i et finmasket blodkarnet, som findes i mave- og tarmvæg. Lægemidlet er nu opløst i blodet og føres med blodet igennem leveren og videre til hjertet. Ved passagen gennem leveren bliver mange lægemidler kemisk omdannet af de mange enzymer, der findes i leveren. Fra hjertet føres lægemidlet videre via lungekredsløbet tilbage til hjertet og hovedpulsåren. Ud til alle organer. Blodkarrene danner et netværk af meget tynde forgreninger. Det kaldes kapillærnettet. Gennem kapillærernes vægge kan lægemiddelstoffer og næringsstoffer føres til og fra kroppens celler, f.eks. muskelceller. Via venesystemet føres lægemidlet tilbage til hjertet, og herfra igen ud til alle organer. Nu cirkulerer lægemidlet i blodbanen. Samtidig med at lægemidlet cirkulerer i blodbanen, afgives der løbende noget af det til organerne. Mange lægemidler udskilles i urinen ved passagen gennem nyrerne. Det resulterer i, at mængden af lægemiddel i kroppen falder med tiden. Og det er så, hvad der sker, når du tager en smertestillende pille.